Jeg tyvstarter lige med tur, fordi jeg har sagt nogle af de andre vlogs, at jeg vil tage til Herning her i løbet af min sommerferie. Men jeg har været med Patrick at sige, fuck at vi tager til Bull City her i dag. Så vi har lånt hans mors bil, slash fars, og så fiser vi afsted til Herning. Så nu skal vi afsted, og så skal vi se, om vi kan chille rundt. Patrick har aldrig været med Bull City før, så det bliver sjovt for. Håber jeg. Jeg har været der 3-4 gange nu, så vi vender det til. Let's go. Okay, Patrick, hvordan er det været her? Det er rimelig bounce. Det er meget nice. Det er rimelig bounce. Vi lige har fået opvarmet, så vi er klar til at køre nogle tricks. Ja, nej. Det bliver voldt sjovt, men nu vil vi se, hvordan vi kan se at gå. Vi vil også gerne derovre prøve at høre springtrampolin, og så bare skamme rundt lidt det hele. Så turen var lang, og det regnede en del, men vi klarer det. Jeg har glemt, hvor hårdt det er at være her i, og de sidste to gange var der altid været sådan nogle snakker og sådan en hverdag i dag, og det føles lidt, og det er ikke noget ondt mere mod Patrick, det føles mærkeligt at være her med Patrick, ikke noget ondt til dig, men fordi jeg er vant til at være sammen med Christian, så er det lidt mærkeligt at være sammen med dig, på den gode måde. Vi kan være med til at spille Minecraft. Nej. Hvad? Der er sådan pænt mange mennesker her i dag, men der er ikke rigtig nogen sådan, de er sådan ordentligt i gang, har jeg smukt, fordi jeg kan det der med at finde energien til det, finde ud af, hvad skal vi gøre, og sådan noget der. Det er nice. Jeg tænker sådan, at vi skal ikke prøve at køre den sygeste konge henover der. Triple konge. Det er bare konge her, du hele kunne være boldsjov. Men jeg tænker, at det finder bare lige ud af sådan lige her om lidt. Tre. Oh shit. Lol. Det gjorde det, ja. Okay, vi kørte den tredje lige før. Prøv at se, om vi sætter den fjerde på os. Jeg ved, om jeg er fuldstændig sløret eller hvad. Nej, ikke mega. Ikke mega. Du kan ikke give gavs og fokus samtidig. Har man ikke? Nej. Og den dem retarderer. Ja. Oh shit. Fuck, du fløj. Udebart, det er sjovt, når man kommer ind for det første og får optaget en video, og så for det første møder nogen, man har set før i tid, men så også lige pludselig opdager, at det kan man overhovedet ikke se herfra. Men der er en, der sådan sidder og ser min vlog for første gang, jeg var med Christian. Det er meget sjovt. Hvad så? High five. Nice. Har jeg var faktisk en, der var her før, som halvanden uge siden, hvor jeg snakkede med os, som så mig igen. Den er svedig. Så vi vil lige finde ud af, måske lige finde noget andet at lave, end bare at være ved trampolinerne, så til rundt med det sjovt. Ah, kom igen. Jeg siger, i alle mine vlogs, og det sagde jeg også første gang, jeg var her på Boom, så bliver jeg ovnet af 11, mellem 11 og 13 år. Sidste gang, det var det Lasse, der ovnede, men nu ved jeg ikke lige, hvad I hedder. Hvad hedder du? Daniel. Daniel. Oliver. Pis forvirrende. De tre bliver ovnet af nu. Jo, dig bliver også lidt ovnet af. Jeg ved ikke med dig, jeg har ikke set din tekst endnu. Men Daniel. Jeg kommer til at kalde dig David op til flere gange. Han ovner mig for sygt. Vi så ham lige før, da han kørte double back, og jeg ved ikke, du også kørte Cody. Kan du køre Kaboom? Hvad kan du køre? Kan du køre dobbelt kaboom? Oh, det kan vi prøve lige at tage en klip, hvor han kører dobbelt kaboom? Det synes jeg næsten er virkelig sjovt. Det er sjovt, man. Jubi! Ja, næves. Wow! Altså først har Patrick formået at tage sit GoPro-kamera og få det til at falde ned. Her. Ned. Ja, jeg tager kameraet. Og det vil så sige, at det er kommet ned under trampolinen. Og i det, den så har gjort det, så har vi så været nødt til, at han skal komme ned under her, for at få fat i noget til at holde i den trampoline, så han kan komme under, for ikke at dø sådan for sygt. Og lige efter det, så er der så en, der er ved at stjæle hans kamera, for det er åbenbart pis nice. Patrick, det er ikke din dag i dag. Så jeg tænker bare, at vi skal prøve at måske stille kameraet afsted, og så finde ud af nogle tricks. Med ham, der som mor bare hedder BH, som faktisk hedder Daniel. Og det er mærkeligt. Jeg har sagt, at jeg begynder at kalde Patrick for trus. For det er næsten det samme som Daniel og BH. Men det synes jeg. Og jeg er pisse forvirret. Nå, du prøver simpelthen at køre nogle tricks. Pas på dig, dude. Det gør jeg så.
Han er kreds. Det er en af de ting, jeg synes, der er fedt. Vi på, ja. Det er en ting, jeg synes, der er fedt ved at tage herud, for eksempel, og vlog. Altså, møde dem, du har set før, og møde nogle andre. Der er en smule kreds i hovedet, og så... Det var næsten gået galt, det der. Det er noget, jeg kan optage, det var lidt træls. Og så kan man bare få en fed dag ud af det, og så er jeg tilbage. Ham der ting der. Ham med den lang. Ej! Hold den her. Men det er mega fedt, og jeg skal herhen. Jeg skal herhen her igen om en uges tid. Og skal jeg være her i Herning i en uge cirka. Plus minus, jeg har din søsters fødselsdag igen til sådan noget. Men der kommer jeg også til at kunne vlogge meget mere, som lidt mere delvlog ud af det, fordi jeg får mulighed med at låne min, min forældres computer, og så får jeg redigeringsbånd på det, og så kører jeg videre på det. Men vi vil holde stille kamera nu, for jeg bliver for mega ondt i armen. Easy. Hey. Hold den lige ind til jer. Nice. Easy. Vi er lige i gang med, hvad hedder det, prøve at lære Malte at køre, hvad hedder det, kaboom. Er vi fucking enige, mand? Lad ham på ryggen først. Ja. Ja! Yeah. Yeah. What the fuck? Ja, det var jo så der. Oh shit, dude! Det er den første gang i Raccoon City, at jeg har lavet så mange nye dobbeltting. Hvad har jeg kørt? Mange, mange nye. Jeg har kørt to. Dobbeljapser og dobbelt... Hvad hedder nu? Fallout. Ja, det er ikke. Stadig nice. Jeg tænker, hvis det til jer, der ikke ved, hvad en japser er, jeg vil prøve at vise det, og så prøve at se, at jeg køber min dobbeljapser igen. Tæt på, faktisk. Tæt på! Okay, nu har vi været her i de timer, vi har været her nu, og vi sidder i bilen nu her. Cirka 4 timer, og så er vi på vej til at tage tilbage mod Aarhus. Det har været en mega nice tur. Det er helt andet, vi gør igen. Pisse fedt, men nu er vi også muligt smadret, og der er lige 3 kvarters køretur hjem til Aarhus igen. Vil du sige farvel? Hej! Håber, I nød vloggen lige så meget, som vi nød at lave den faktisk, altså bare som for at optage det sjovt. Og håber, I... Hvis I kunne lide vloggen, så husk at smide et like, det er meget awesome, og så ses vi igen i min næste vlog. Så ja, nu er vi til hjem. 6.